men i dag har vi drenge-pigedag her på bowling. Og vi er i en manddomsprøve lige nu, hvor vi lige har lavet en masse rygspring og mavespring ned i vandet. Og lige nu er vi i gang med at eksperimentere lidt med nogle vippespring, og det er rimelig nas. Derfor prøv at få landet på jeres fødder, og så rul bagefter. Vi har drenge-pigedag i dag, og vi startede ud med at lave noget yoga sammen, alle sammen. Så har vi lavet noget aqua-jogging i vandet, og så har vi lavet noget ballroom fitness og noget dans. Det var godt sjovt. Ja. Og det har været rigtig godt. Vi piger har været på stranden og lavet sandskulpturer. Jeg kan se tabe på din side, så meget. Og drengene har også været på stranden og lavet noget med bold. Ja. Ja, og det var bare så fedt.